Santa Cruz. Yo tembo, tembo. Hvor er det flot, BSV! Pas på den korte! Hvor er det? Rigtig tuppe ud af jer. Bare Chris og tuppe! Ja, du sagde jo! Kom her, Jens! Skub i ryggen, dommer! For helvede! Åh, ja. Næste, kom! Næste, kom! Alle, kom videre! Alex, Alex, du vil arbejde nedad. Kom nu ned i banen! Og til dig. Lige ned i banen, Alex. Ja. Spil med Kasper! Look up.
godt, Mads. Der er plads! I kan gøre det fri! Godt, Jonas! I får en mind, Nico! Godt, Jonas!